interessante ved Dracula-filmen, det er jo, at den grønne absint bliver billedet på ondskabens sind. Det bliver billedet på kærligheden, der overvinder døden. På Dracula. Ja. På kærligheden, der overvinder døden. Det overvinder menneskelige konventioner. Ja, men på bekostning af livet. På bekostning af det småborgerlige, konventionelle liv. Det er så godt. Det er en film om Sturm drama. Om den store følelse og passion.